Jeg er lige blevet forsøgt stukket ned på åben gade ind i Aarhus. Jeg bliver jagtet af tre personer med kniv midt ind i gågaden. Og hvis jeg ikke havde haft noget på mig, som jeg kunne skræmme dem væk med, så havde jeg nok ikke stået oprejst lige nu. Og politiet, de kan jo ikke finde ud af at gøre noget. De spørger mig, hvad de skal gøre. Som om det er mig, der er uddannet betjent. Gå ned og find de fucking pakker med kniv, mand. Så er det godt, Shabab. Det er så godt, de kommer alt det, det er skørt, mand. Fucking pakker, mand. Jalla, hvad fuck vi gør, mand? Hvad fuck vi gør? Her står jeg med helt ny køkkenkniv. Den første fra Black Army, jeg ser, der prøver på noget pis med mig. Jeg chopper ham. Undskyld, håret det krøller lidt. Jeg har ikke lige noget at få et bad. Der er ikke nogen grund til at gå i bad for tiden. Der er alligevel krudtslam over det hele. Der er røg i luften, der er blodstink. Folk de tror og spørger, er det for sjov, er det skuespil? Tror I det er for sjov, er det skuespil, når folk de kommer for at stikke mig ned på åben gade, eller hvad? Fucking røvhuller. Og til BA, hvad fuck I kalder jer, hvad fuck I tror I er? Jeg er fucking ligeglad med, hvem fuck I er. Forstår I, om I har 6 eller 7 eller 8 brødre, så tager vi jer bare på strip. Vi tager jer en om dagen, en om ugen. Vi er fucking ligeglade. Vi venter på jer, vi kører rundt, og vi patruljerer. Og når vi ser Black Army Man, jeg kommer ud personligt, og så tænder jeg for kameraet. Og så kommer jeg til at fucking knippe jer og gør jer til grin. Black Army fucking soldater. København, Odense, Aarhus, man. Vær fucking vågen, fordi der er nogle perker ude efter jer.